Hvad så? Ringhel her, og velkommen tilbage til en anden vlog-video, hvor jeg kommer med nogle opdateringsnyheder til min kanal, og hvor jeg sådan nemlig forklarer, hvad der lige foregår derude, sådan generelt. Jeg har planer om at lave nogle videoer nu, og jeg vil gerne høre jeres idéer på det, jeg vil gerne høre jeres indblik af det. Og nu kommer jeg med alle mine idéer på bordet. Det meste af det her er bare idéer. Ting, som jeg ikke har besluttet mig at lave. Men jeg kan da starte med at sige det, jeg har besluttet mig at lave. Jeg har besluttet mig at fortsætte på min timelapse på Next Academy, som er en skole i vaskebærende verden, som jeg designer så godt jeg kan. Nu har jeg fået Louis med på den, og vi har optaget en hel episode, hvor vi bare har designet på den her skole. Vi har bygget svømmehalsafdelingen til den. Og jeg håber, at det er noget, I gider se. I kan se alle episoderne, hvis I scroller lidt tilbage i min videolog. Der skal jo gerne være nogle episoder af Timelapse Next Academy. Og så er der nogle andre ting, nogle andre idéer, jeg sådan vil gerne vil få på skaden. Men først er der selvfølgelig Race, som er en Minecraft-serie, jeg har planer om at udgive på min kanal. Som handler om, ja igen, dyr, for det er jo mit tema på min kanal her engang. Og der er mange, der faktisk sådan hen igennem tiden i hvert fald har spurgt mig, hvorfor at min kanal handler om det her med dyr. Det er lidt svært at forklare. For det første er jeg dyreelsker. For det andet, så synes jeg på en eller anden måde, dyr er sej. Og jeg har altid godt kunne lide tegnefilm med tale med dyr. Fordi at folk de prøver at sætte lyd på, hvordan dyr vil reagere i forskellige situationer, hvis de kunne snakke menneskesprog. Og det har fået mig til at tænke, hvad nu hvis jeg selv kunne lave noget med talende dyr, som er mit, at har lidt overvejet det her Race. Hvad Race går ud på er en blanding af Portal og måske også lidt Half-Life-agtig igen, Valve-inspireret. Og jeg har inspireret lidt af mig selv. Jeg har medtaget en masse karakterer, jeg har fundet rigtig, rigtig, rigtig godt grundigt på, blandt andet en gammel ven kendt med navn Andy Fox, og der er allerede kommet soundtracket til Race, er faktisk allerede kommet ud på min soundcard, hvis I vil høre det. Alle dem hedder Race, by the way. Så jeg regner med, at det bliver rigtig fedt. Jeg håber, det bliver rigtig fedt. Jeg tror ikke, I kan medtage musikken i Race. Jeg håber lidt. Man kan jo kun håbe, ikke? Så, men lad os nu se. Mine idéer har jo så været, nu skrører jeg over noget andet noget, jeg har fundet nogle idéer. Jeg har fundet noget idéer til en togtur. Jeg har øvet mig lidt med noget togtur til vaskebjørneverden her, men jeg har mikrofon. Men jeg har tænkt mig at lave en trailer til noget helt specielt. Jeg har ikke lyst til at nævne det hvad, fordi hvis jeg nu sagde, hvad traileren handlede om, så ville I jo ikke få det at vide før traileren, men det giver mest mening. En trailer er for at fortælle jer det, så jeg tror lige, at jeg venter med den til traileren. Men jeg skal bruge Louis og Oliver til den trailer, så meget kan jeg sige. Men der skal jeg være togspeaker, jeg skal i hvert fald bruge en til togspeaker. Det er faktisk lidt mærkeligt, fordi jeg tænkte på selv at være togspeaker, du ved, næste station, Nyborg, det er bare et eksempel. Jeg skal bruge en anden, ikke mig, en anden skal være togspeaker. Og nu får jeg det sådan ud på jer. Jeg vil gerne holde en konkurrence med jer, hvem der kan få lov at være togspeaker i min trailer. Og det skal være en togtur, jeg kan sige, det er endnu en spoiler. Det skal være en togtur fra Esbjerg til Fredericia. Og jeg skal bruge en, der skal være, som sagt, togspeakeren. Som jeg lige sagde i næste station, Fredericia. og konkurrencen går ud på, at hvis I kan lave narrationer, eller narrations, som er stemmeindtalinger, så lav stemmeindtalinger, hvor I siger næste station Esbjerg. Men det bedste voice I har lært. Og I må gerne putte lydeffekter på osv., og så send den ind til mig på min mail. ulrik@gmail.com, men så vanlig mail, hvor jeg modtager ting. Eller send den som en videosvar på den her video. Og så tjekker jeg det. Og vinderen, den der vil lave den bedste narration af næste session Esbjerg, får så æren af at indtale de her indspillinger. Og han får så en mail tilbage. Jeg spørger selvfølgelig, hvis I har sendt ind over jeres
over videosvar, så spørger jeg lige efter deres e-mail. Og så sender jeg ind, hvad I skal sige på narrationer. En narration ad gangen, næste station, og så et bynavn hele vejen ned. Og I må selv gøre det, hvordan I har lyst til. Og så kommer det med min trailer. Det kan godt være, at det virker lidt mærkeligt med min trailer her, men jeg kan sige så meget, at jeg er meget stolt over det her. Så jeg håber, at I forstår. Så det er min lille konkurrence til jer derude i dag, folkens. Og min andre idé har også været med Raze, og jeg er i gang med at skrive min egen Minecraft-parodi-sang. Det er ikke en parodi, det er en original sang, jeg har arbejdet på. Jeg kan ikke være den nævne navne eller noget, for jeg har ikke det hele korrigeret klar. Men jeg skal helt sikkert ikke synge den, for jeg synger elendigt. Jeg ved ikke, hvem der skal, og hvis jeg ikke finder nogen, der skal, så gør jeg det selv, eller holder en konkurrence om, hvem der kan synge den. Og jeg kan ikke afsløre noget, men jeg kan afsløre, at det bliver en god sang, og den bliver dansk. Det bliver en dansk sang, og jeg tror, det bliver den første danske Minecraft-sang. Jeg har ikke tjekket det endnu. Så lad os nu se. Jeg havde håbet, at den ville handle om redstone, men jeg tror ikke, det bliver tilfældet. Lad os nu se, hvad jeg finder på i lyrics. Men det er mine idéer, som jeg har siddet og arbejdet på. Jeg håber, I kan lide dem og sende jeres feedback ind, hvad I synes om idéerne. Og så synes jeg bare, at hvis I sagt, fordi I så den her lille video, søde video omkring idéer til min kanal og hvordan det går. Og jeg håber lykke, og vi ses altså næste gang. Tusind tak, fordi I så med på den video. Hej hej. Husk at like, comment og subscribe. Og husk konkurrencen. Næste session, Esbjerg. Husk det.